Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg er sammen med Kenneth, Martin og Novats i vores Sports Science projekt på vores skole. Vores forsøg går ud på, at vi skal finde ud af, hvilken vinkel der vil være bedst for en basketball at blive kastet i, hvis man skal ramme direkte i kurven fra 3-pointslinjen. Og her er vores skud. Der er lige stor afstand fra der, hvor kurven står, og der, hvor vi skyder fra. Så vinklen betyder ikke noget i denne sammenhæng. Hvis man derimod sigtede efter banden, vil den vinkel, der er lige over for kurven, være den bedste, da banden sørger for, at bolden kommer tilbage, hvis man skyder for langt. Et kast er altid en eller anden form for parabel, som vist på tegningen. Uanset om man er høj eller lille, tyk eller tynd, ens fysik betyder ikke noget. Den eneste fysiske betydning, hvor godt man kan ramme, er ens styrke. Hvis man er stærk, vil man have det nemmere med at kontrollere bolden, og at man kan kaste i større parabler, så man har flere muligheder for at ramme. Men uanset hvad, så er det teknikken, der spiller den afgørende rolle. Teknikken afgør, om din parabel får den rigtige hældning. Så længe man har teknikken til at kaste i den rette form, kan alle og enhver Kast. Go.